Siem Protector One, et fuldautomatisk system, der følger vandspejlet og kan tage alle vandstandsstigninger og sænkninger. Transporterer alt affald via transportbånd, der sidder i vandet. Kører op og læser af i en aflæserhøjde og smider alt affald op på land. Når så affaldet er landet op i kassen her via fangarmen, så ligger det godt og sikkert her, indtil det så bliver tømt med 24 timers interval. Hverdags affald, kopper, krus, dåser, flasker, plastikdunke, klipklapper, sko. Masser af det, vi kalder hverdagsaffald her i Aarhus. Selve fangarmen er bygget op i modulopbygning. Her i Aarhus har vi 1,5 fag. Alt i alt vil vi kunne gå ud på noget, der ligner 6 fag omkring 40 meter. Det, der er alt afgørende omkring vandspejlet på Sea Protector One, er, at vi har en vindplade, som hele tiden følger vandspejlet op og ned, således at når affaldet flyder til Sea Protector One, så kan vi styre det og holde på det, indtil de faktisk hopper vandet og op i kassen i sikker havn. Her kan man tydeligt se vindpladen, hvor vandspejlet ligger ca. 15 meter længere ned. Her har vi vores sensor, som fanger en sensor over på den anden side. Den sensor her gør, at affaldet ikke hopper så op i den, og den kører ind i rettidig omhu. Her på toppen ser der 3 termiske kameraer, som sørger for, at alt sejlads på åen registreres, og derved selve fangerarmen kører op og lægger sig ind til siden, så alt sejlads kan passere forsvarligt.